Så du, jeg inviterer dig lige til at blive min partner, du. Forstår jeg ikke, at jeg inviterer dig, fordi du ikke er en del af pa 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 ja. Men er det hende pigen, du har en YouTube med? Nej, men det er sgu længe siden, det er slut. Fucking sick. Sorry, men altså. Ja, Hvad gjorde hun? men det er sgu, ja. Det snakker vi ikke om, okay? Det er en kapitel, der slutter mit liv færdigt. Slutbrudt. Nå, men jeg fik ikke fuldstændig glemt at sige, velkommen til Star Wars Battlefront! Yay! Jeg spiller med Oliver eller en dingel. En eller anden totalt mærkeligt retarderet dingel. Jeg ved ikke, hvem fanden han er. Han er ret død. Om så multi-handicapifis eller andet, whatever. Nej, han er totalt sexet. Jeg er ligeglad. Dan, er det ikke rigtigt? Du er fucking sexet og lækker. Okay, Dan, hvornår inviterer du mig? Per Daniel, det skulle klart, at han skulle have handicap, og det er derfor, han kun kan sige ja. Hallo, invite mig nu, din spage. Jeg prøver sgu da. For helvede da, så sådan der. Accept, så går jeg ind, og så vælger jeg en firmish. Confirmedish. Jeg får på 2 sekunder. Hvad for en bane vil du spille? Hvad? Hvad for en bane vil du spille? Skal vi spille Outpost eller Twilight eller... Det bestemmer du, jeg er lidt ligeglad. Hvad er du mest til? Snebane eller sandbane eller skovbane? Det ved jeg ikke. Så vælger jeg Outpost Beta, og så tager vi dem på Master, og så tager vi Partner. Master, er det det bedste eller hvad? Ja, der, jeg kan love dig for botten, de skyder dig på et skud. Du er stadig nødt til at bruge 16 skud for at skyde dem, men altså. Ja, ja. Fanden skal jeg lige finde dig under mine navne her. Det er sjovt, du går ikke under en Oliver her, eller O. Nok fordi, åh, fandt, vi har så mange venner, du kom ind 2 gange. Hvad fanden er det nu, du hed egentlig før? Altså, hvad du hedder uden, hvis man ikke har dig som ven? Er det ikke bare varmen, eller og fanden er det? Varm. Hvad er det, jeg kalder for klammen på hende? Fuck dig, man. Du skulle svært at finde. Du er ikke tilladt at finde. Vi er så sexet. Løgn. Må vi ligge ud på startskærmen, så må jeg få smæk. Det er sjovt, jeg kan ikke finde dig nu. Kan du så ikke prøve at invitere mig som partner igen? Jeg er partner. Men det viser den sgu da ikke med mig for helvede. Så jeg prøver lige at spørge mig om partner igen. Klap. Vi er jo partner. Det viser han ikke med mig for helvede. Nu har jeg lige været som partner. Jeg vil sige bare, no members currently in pa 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 ja. Fanden. Jeg går lige ned, og Antonio han købte Star Wars Battlefront i går for, at vi skulle spille det sammen med ham. Vi havde ikke lavet nogen aftale, så jeg nægter at spille med ham. Hvad fanden gør jeg? Den gider ikke vise, at der vi er partner. Eller noget som helst. Så må jeg prøve at gå ind i sådan, gør sådan her. Jeg tænker over, jeg skal ikke... Jeg vil have råd til at forestille... Hvad hedder det? Battlefield 1? Nej. Det er endelig en, der forstår mig, Oliver. Battlefield 1 er HD quality. Og så er det top dollar. Det vil have faktisk det mest populære spil i 2016. I 2016. Ja, fordi det er sgu da noget lort. Når der spiller Advanced Warfare. Og de 6 personer, det er YouTube, der bare slår at se, man. Vi er bare de bedste spillere i hele verden. Fordi vi er de eneste, der... Ja. Velkommen til Game Freak, Call of Duty. Bare sjovt, det går læst. Hvorfor fanden kan jeg ikke få dig som... Partner! Hvis du vil være partner, kan du så ikke starte en skirmish, så vælger du Outpost. Bøder!
Powers! Unlimited! Powers! Yay! Nej, man fik særlig meget skirmish play gameplay det her, pis. Jeg har en video, hvor der er copyright på næsten 39 sange, fordi det er en del af Star Wars, så er der musik i baggrunden. Det kan jeg fjerne, men det vil jeg ikke, for så det er godt at høre. Men jeg har fået, hvad hedder det, så den er kun forbudt i Tyskland. Hvorfor det? Det ved jeg ikke, det er Island, det er forbudt, men der er lidt med 39 copyrights på den video, fordi der er Star Wars musik, der kører i baggrunden, som det gør lige nu. Hvordan accepterer du? Yep. Og så vælger du bare skirmish out, hvor beta butter. Butter. Butter butter. Har du taget den på master, ikke? Har du taget en online? Nej. Tog du skirmish? Kom op skirmish, ikke? Skirmish, ja. Perfekto. Perfekto. Let me suck them small titties. Oh. You don't know the power of my titties. May the swatch be with you. Har du set Spaceballs før, Oliver? Det burde du. Har du det, Oliver? Hvad vælger du, Oliver? Galactic Empire eller Rebel Alliance? Hvad fanden har du valgt, Oliver? Jeg har valgt Galactic Empire, og jeg har valgt den. Og for helvede, så vælger jeg Galactic Empire. Vi skal kæmpe mod hinanden for helvede, nej, ja. Nej, dit dumme svin. Hvad har du valgt? Hvad vil du være? Jeg har... Hvad? Hvad vil du være, Galactic Empire, eller... Walla walla. Jeg har valgt Rebel Alliance. Alliance? Alliance? Alulalilala. Så har jeg valgt... The... Fucking... Deny uplink activation. Og for satan, så allerede nu, der blev vi beskudt. Det er fandme ligesom her nytårsaften, jo. Er du med mig, eller hvad? Nej, jeg er nu de der fucking, hvad hedder det? Ja, de du der... Fatard, altså. Jeg er Empire. Vi må hinanden, jo. Stormtrooper. Det er sgu da Harry Potter for helvede. Ja. Hva? Det er sgu da Harry Potter. Det er Harry Potter. Næ, næ, næ. Jeg troede sgu da det var fucking... Hvad fanden er det? Star Wars. Ja. Da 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 da. Nej, det er kun musik inden spillet, det er ikke sådan, hvis du sidder og... Hvad er det nu, og... Du må ikke afspille en melodi via din iPhone. Everybody sing! Men det skulle da lige meget. Everybody sing a song. Fuck me, fuck me. Hvor meget skader sådan en lysvær? Det skader, du, de dør med det samme. Jamen altså, hvor meget skadet. Okay, jeg smadrer sådan en tårn. Fucking på 0,5. Jeg vil gerne lige finde dig, hvor er du? Jeg lige blev skudt af en bot. Botten kiggede på mig. Den stod med ryggen til mig, så der er en ven som skød mig, så døde jeg. Den skød mig på... Den er sat på hard. Ja, den skød mig på et fucking skud. Ja. De skader jo fucking 10 per skud, mand. Ja, så jeg spiller sniper lige. Ja. Hey, ho, Silva! Ah, er det dig bagved mig? Gå væk, gå væk, gå væk. Nej. Af for sig. I'm gonna raise your daddy. I'm gonna find out. Vi lavede den der slowdown. No one can catch me on movie so fast that the guys don't chase me.
Og den video, den har jeg stadig, og den er jo stadig inde på YouTube. Ja, jeg viste min barn i går. Aha, jeg skal bare væk. Hey Bastian. Ja. Nå, det var ikke dig. Ja. Ah, hvorfor skal jeg blive beskudt fra alle fucking sider? Har jeg ikke nogen teammates, eller hvad sker der? Ah! Ah, for helvede, så lad mig dog være! Ah! Hey Bastian! Ah! Dø for satan, din... Jeg dør lige om lidt, Bastian. Ja, fuck dig. Brænd i helvede, din fucking racist. Det var spilleren jetpack, det der. So fucking waste. Nu kommer den der Star Wars musik hjem, efter du dør. Nå, what the fuck, jeg fik lidt... Jeg fik et kill. Eller to kills fra proximity mine. Yeah. Mhm. Hold op med det fucking Harry Potter. Ja, du er en Ja, du er en Du er en fucking Røvhul, røvhul, røvhul. Nu kommer jeg efter dig. Hvor er du henne? Op i din mors røv. Ej. Nå, så der, jeg så dig. Døde du lige? Nej. Jeg finder dig. Nu dør jeg. Det der, når jeg overvejer så bare. Dør jeg. Der er du fandme. Jeg har fundet dig. Dø for satan. Jeg dør. Dø. Dø. Jeg dør. Dø. Dø. Jeg havde et håb, eh. Prøv at se, hvor mange kills jeg fucking fik. Fucking 17 kills. Nu er det min tur til at give dig haven. Er du star? Er du Darth Vader? Er du Daffy Duck? Oh my god. Nej, jeg er noget meget stærkere end det. Et fly? I can't believe I'm getting paid. Nej, for helvede, jeg... hvad har jeg været? Har du købt DLC'erne? Fuck, hvor klam. Det er den melodi, det kan jeg godt lide det der. Jeg synes, kan du huske dengang, hvor traileren lige kom ud og spillede? Altså ikke den der korte ind, men der hvor det var gameplay. Hvor de satte alt det der gameplay sammen, der musikken passede til det hele. At jeg er så meget bedre end dig. Okay, Bastian, hvorfor har du kun en 9-3? Fordi jeg ikke kom i gang endnu. Jeg tager godt til Hero Capsules. Nej. Fordi jeg kan lige hilse og sige, at jeg kommer igen nu. Det gør du bare. Jeg kan dræbe dig meget hurtigt nu. Hvordan fuck kan du det? Jeg er sej. Du skal ikke dræbe mig på 0,5. Du går den forkerte vej, du. Så du mig. I've got another sandwich for ya. Nå, du er en af de der store nogen. Let's get up close first. Fuck yo. I'm gonna rape your asshole. Skywalker has been defeated.
Skywalker has been defeated. Kan et fly egentlig godt skade de der kæmpe nogen i Mandels? Nej, ikke med mindre der de blev ramt i de der fly du skal. Var det dig? Nej, du har ramt mig engang. Alle mine soldater, de stod bare glødet på dig, mens du fløj ned i jorden. Dø for fuck! Nej, lad være! Brænd i helvede! Jeg er nede, hvorfor dræber du mig? Det er ikke racistisk på nogen måde. Hey, vand lige! Fuck you! You chose this path. Jeg venter bare indtil du er død med at tage den her hero capsule. Jeg venter på mit magiske øjeblik. Okay, hvor er du, så kommer jeg hen mod dig. Hvor meget HP har du? Nok. Nej, det var en anden Blue Skywalker. Fuck, du vil, hva? You are nothing. It's the power of the force. You dare? Fuck, du skadede mig. Bastian, lad være! Nej, for satan! Jeg er 2 HP! Jeg er fucking 2 HP i din arm, jo! Åh, hvad kaldte du mig? Skal jeg fucking nok dig, mand? Kom ind til flyene, jeg har et lysværd. Jeg har min lommelygte med mig. Nå ja, har du spillet Dead Rising før, ikke? Har du ikke? Nej, jeg har spillet Dead by Daylight, det er... Nej, men der er noget, der hedder Dead Rising, der kunne der kunne du lave lysvær med en fucking lommelygter med juveler. Ja. Ah, den der vum. Det er noget, du har spillet, Daniel, er det ikke? Ja, jeg har etteren og toeren, tror jeg. Hvorfor fanden skal botsene skade så meget, når jeg kun kan skade til et halvt HP? Piss os. Ah, for satan! Ha! Hop! Så! Så nej! Ja, ja! Er det en til at de der hero nogen?
Hvordan kan vi overhovedet vinde? Hvad er forølagt det der robotterne der? Er det dig, der løber der langs derovre? Bastian, fuck af. Hvordan bliver man dem der? Hvad mener du? Nå, du bobber fedt. Nej, jo. Nej, pig, man. Jeg elsker at være det. Jeg fik nak med nak, pig. Du får noget nakket også lige i hovedet. Det ser jeg frem til. Bubba Fett, han er fucking stærkere end Han Solo. Det er også derfor Luke, han hjælper ham i filmene. Det er jo kun et held, vil jeg sige, at Bubba, nej hvad hedder nu, at Solo han overlever i filmene jo. Ja, dengang han bliver fryst ned ja. Af hele. Nej, men der, hvis han ikke havde travlt med at, hvad hedder det nu, at hvis han ikke havde travlt med at, hvad er det nu, at bekæmpe det, Luke. Hvorfor det, du skal ikke tage den. Ved hvad, du kan holde din kæft. Pjau. Men så til gengæld har vi to, der er long range, helte. Og I har en, der er fucking lort, som er kejser. Jamen han er support. Han kan give liv, han kan smide liv ud på banen jo. Og hvis nu at Darth Vader har 2% liv, så kan han jo gå hen og smide liv ud. Jamen det er det der er meningen, det er der support jo. Fucking bøsses. Okay, hvordan kan du få så mange kills lige pludselig? Nå ja, det har jeg glemt. I har ikke den der... Vi har jo ikke den der kæmpe robot, der løber rundt på mappet. Det er da heller ikke noget med mig at gøre. Det er jo ikke noget med mine kills at gøre. Det er noget med, vi har... Du kan bare vælge en anden bane bagefter, hvis du vil. Altså en anden af de her skirmishes, hvis du vil. Kan vi tage en ender bane i stedet for, eller... Pew! Pew, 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 pew. Han gider ikke engang hoppe ud af sit skib. Whoop, pew, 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 pew. Jeg har vundet. Det har vi nok snart. Nej, vi kan stadig ikke nok destruere den ene der. I skal bare skyde nok på den jo. Men det er lidt svært, når jeg skyder alle jeres mænd, og da de flygter fra mig. Der er du, Oliver! Kan du få den, inden den slutter? Nej! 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 Pshu-pshu! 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 Nå, men finder du så... Hvad for en bane skal så spille nu? Af dem her? Vent lige. Du skal... Svæf, skal vi spille en anden bane?
Oh my god. Skal vi ikke spille multiplayer? Nej. Lige en mere skrimmage. Okay, jeg måtte vælge. Ja, kan du huske, at jeg tager mig som partner? Vi er partner. Jeg skal også snart ud og gå en tur med min hund. Med mor? Med min hund. Min mor. Hun har faktisk smadret benet, min mor. Så du det der billede med en Pokémon under min mor? Nej, det er ikke rigtigt. Jeg har altså et liv ud over dig, ikke Oliver? Det må jeg nødt til at sige. Det troede jeg altså ikke. 17. Men i morgen, der skal jeg stadig igen, der skal jeg til Fyn over til min kæreste. Der skal jeg have min PlayStation med, så skal jeg sidde og spille Slender med hende. Men Oliver, det er jo ikke fordi, jeg ikke elsker dig, vel? Det er mere fordi, du er en fucking idiot. Mellem min ven! Jeg voldtager dig. Okay, jeg har tid i morgen mellem 1 og 3, hvis det er. Kommer. Hestig kørt. Se den der generator bag på det der fly der. Eller den der raket der. En af motorerne. Ja, altså, jeg ser altså på. Og op i røven på dig. Altså ind i loading skærmen eller hvad? Ja. Jeg kan se også til Ditto, din idiot. Men jeg vil da gerne stoppe den. Hvad for tager du? Rebel Alliance eller Galactic Empire? Altså, er det fordi, vi skal spille mod hinanden, eller hvad? Vi kan spille med hinanden eller mod hinanden. Hvad skal vi? Vi kan spille sammen, fordi vi begge... Med hinanden, og vi har to Galactic Empire. Okay. Jeg tog også, hvad den ude til gæld. Nej, jeg tog Rebel Alliance, for helvede, jeg troede... Du tog Rebel Alliance, ikke også? Se, du gjorde. Tog hvad? Du tog Rebel Alliance, ikke også? Nej. Satans. Jeg kan godt lide, at man fik... Nå, jeg har lige fået en død, fordi jeg trykkede respawn. Er vi så sammen nu? Er du på, hvad for et hold er du nu? Rebel Alliance, nej, Rebel, nej, Galactic Empire. Okay, hvis du gerne vil vide, hvem jeg er lige nu. Hej for Satan! Jeg sad lige og kiggede på beskeder. Okay. Hvorfor er det hele så rødt over mig? Det er som om jeg... Er du Rebel Alliance nu, eller hvad er du?
Jeg er på nej, Galactic Empire. Nå, men kan vi så ikke tage en efter igen, for jeg vil så gerne være på hold med dig. Prøv at spille med dig. Hold, du må dræbe mig. Har du fundet et hero pickup endnu? Ja, der er et hen med mig. Det kan jeg jo ligesom bruge til noget. Ja, ja, men altså, jeg skal jo, det er fordi jeg sidder og skriver med kæresten nu. Nu er det fordi der er en Cecilie, der er blevet fucking sur over, yes. der er en, der hedder Cecilie, hun er sur over, at det er fordi jeg kaldte hende Billy i går. Og det er fordi, at hun har hele tiden snakket, åh, min kæreste, han bonder en anden pige, der har hun helt skrevet hele tiden til mig, eller alle mulige andre pis med, at han var hende utro hele tiden hver gang, at da vi snakkede alle mulige pis. Og så fortalte jeg hende bare i går, at hun er billig, og hun måske snart tager sig sammen, i stedet for det der med at lyve over for mig, fordi det er så let, hun skal lyve over for mig omkring det jo. Du ved. Ikke? Og så har hun så skrevet til min kæreste, at jeg har kaldt hende billig, og at hun skal vide, at jeg skriver hjerte med andre piger. Men det ved min kæreste godt i forvejen, så nu er hun bare fucking sur inden af Cecilie. Ja, du skal vide, at din kæreste Bastian, han sidder og skriver hjertet til andre piger. Jeg synes ikke, det er i orden, når det er, jeg synes ikke, det er i orden, I gør det, når det er i kærester. Hvad. Men nu har selv sagt, jeg synes, Bastian, det har vi aftalt. Nej. Jeg kan jo kramme med den der. Jeg skal væk herfra, og det er nu. What the fuck just happened? Ah, nu ved jeg, hvordan jeg kan ramme dig. Stormtroopers have halted the locking signal. Our bombers need that beacon operational. Du ved godt, hvor OP jeg var der. Jeg har 13-0. Jeg var oppe i ATS-team. Just so you know. For helvede altså! Stormtroopers have deactivated the uplink. We have to reactivate it for our Y-wings. Jeg synes det er så lærligt, jeg ved ikke hvorfor, men alle mine farver de er så røde hen ved mig lige nu. Det er fordi det er min placement har været slukket i noget tid, så derfor ændrer farverne sig, når man starter lort op igen. Fucking lærer lidt. Nu dør du. What? Oh, ej! Hvorfor du? Bastian, dit svin! Oh, I found a hero pickup. Just as you know, I'm not going to take Daffy Duck. Boba Fett has arrived in the Boba Fett. Take him out. Yeah. Oh. Nu brugte jeg lige alle hans abilities på en gang. Eller du må ikke dræbe mig. Det er vores aftale. Kæft. What the fuck, fail?
Fuck for fail. Pis, jeg kan ikke komme op på den. Så for satan. Yes. Har du fået hero pick up? Ja da. Jeg har fundet dig. Her, tag den her. Og nu når der er i gang, skal du også lige, skal du også lige Nej, prøv at se, hvad jeg kom til at bruge. Du kan ikke dræbe mig. Han har virkelig et sødt grin, ham her, når det er. Ja, sødt og sødt, det er meget sagt, men altså. Nå ja, du kan lade være med at jagte mig. Hey. Du er svin. Gå væk med dig. Ramte jeg dig? Nej. Ramte jeg dig? Dum pik. Måske. Hvor er du? Er min bump. Æd den her også. Nå ja. Det er sjovt det her. Hvordan slår man? Det er grin der. Altså er det jo. Det er legendarisk. Det var en dribbel. Som nar. Men du må da indrømme, at jeg holdt det i lang tid. Men det er ikke en andre pæ. Jamen hvad? Du går kun efter mig, dit dumme svin! Woohoo! Hvad så, du kan sidde med en fucking... Ej, fuck af, jeg kan gå! Woohoo! Fuck it. Woo! Oh fuck, du glam. Fuck, jeg skal der langt ned. Glam svin.
Kommer du igen, hva? Kom nu! Kom nu! Woo! Prøv at stå stille en gang, for en gang skyld. Man kan op. Kramme i den her, klamme svin. Whoop! Har jeg ramt dig? Der ramte jeg. Tjiu! Tjiu! Ej, prøv lige at komme væk her bare. Hvor til øl havde du den, dit svin? Det var ikke mig. Det er det, man har teammates til. Fucking 10 HP! Wow! Vum! Vum! Det er godt, man kan se, du er sjov ved det. Nå, jo. Fuck af! At jeg ser to hero pickups her. Kommer du? Du har ramt mig, ikke? Hvad var det? Hvad er det? Kan du se mig? Er du død, Inge? Nej. Whoop! Whoop, sir. Jeg skød dig lige noget efter mig. Du er blevet en ny hero, din nar. Nej, jeg er den samme stadigvæk. Hvorfor tror du, at Tone har 2% liv? Hallo, kom her! Kom her, kæmpe mod mig! Jeg hævner mig, din fisse. Jeg vinder den her bane her, det ved du godt, I gør. Hvor er den der, jeg skal lukke ned for? Locking sequence offline. Bastian, var det dig, der fløjter? Ja, det var det!
Hvordan kan I det? Farvel dog. Ej, lad være med at gøre det ved den anden. Bastian, lad være. En total fail det der. Nu vandt det. Er du sikker på det? Du kan se, som sagt, har vi stadig masser af tid. Næsten. Vi kan måske stadig lige nå det. Men sidst, kan vi lige måske lige nå det. Kom nu. Jeg kan lige nå det. Nej! Nej! Yeah! Nej! Skal vi så tage en, hvor vi er sammen den her gang? Ja. .58.3, det må du indrømme, det er godt lavet. Må jeg... Nej, vi skal lige trykke continue, så skal vi, har du trykket exit? Skal vi bare replay? Nej, vi tager en anden, for jeg vil gerne spille, hvad hedder det nu, kan vi ikke tage en anden af dem? Sådan der. Det er varmt herinde. Og det stinker af sved. Så er vi Rebel Alliance. Og vi vælger, vi skal spille den bane, der hedder... I Skirmish, der skal spille den, der hedder... Forest... Hov... Forest Moon... Skal vi gøre det? Kan vi godt, hvis det er. Så gør vi det. Bloodland Wastes. Nej, vi tager Forest Moon, fordi der... Hvad hedder det nu... den Forest Moon, der venter, der kan vi også tage de der speeder bikes. Hvis din lille hjerne ved, hvad det er. You don't know the true power of a hot dog. Oh, vent. Åh, oh, okay. Hvad så? Hvad skal vi være? Hvad skal vi være? Skal vi være Rebel Alliance? Ja. Skal vi så ikke, så hvis der vi får begge to en hero pickup, så skal jeg være Leia, så kan du være... en eller anden. Jeg blev disconnected, du er nødt til at invitere mig igen. Nå, god ord. Men mig står, at jeg blev disconnected. Hej. Det må du ikke. Kom nu. Please. Jamen jeg please. Er stadig på loading screen. Jeg kan ikke lide. Klamt. Nu står fucking og loader. Jeg har jo lagt i alt 1769 køretøjer. Sådan. Så kan jeg også ændre sværhedsgraden. Hard. Master! Hvorfor? Ej, det var for sjov. Det var for sjov! Åh, eller andet. Synes du, det var sjovt, det grin ham, da han lavede den her? Fuck, det var lærlig. Det er også det, han gør i filmen. Hvornår er det i filmen, han gør det? Er det ikke der, det er sgu der, hvor de ødelægger dødstjerne, er det ikke? Nej, men det er sådan, hans stemme er. Altså, den der mærkelige måde, han snakker på. Ja, det ved jeg sgu da godt. Jeg har altså lige så klam stemme, som han har i grin. Det var, jeg synes, det er sjovt, man kan grine. Det er fordi, at ham der griner. Ham der har lagt stemme til det, det er nok hans grin. Eller han har fået lov til at lave et bestemt grin til den. Nej, for det er ham der synger Pokémon. I var Pokémon, gotta catch him.
Han er kommet tilbage til at synge. Rebel Alliance eller Galactic Empire? Rebel Alliance. Kommer vi til at tage forkert igen? Pisse, jeg kommer til at tage Empire, Galactic Empire. Og jeg driller. Jeg tager altså en speederbike, så flygter jeg. Så flygter jeg til Joanna. Eller lad mig for det første hero pick up. Sut. Hvad har fundet det? Hva? Jeg var nede. Har du taget den? Jeg tog en, ja. Der kommer en mere. Jeg får den viser et hero pick up herovre. Jamen det er til, når hvis man, du er en af de andre, altså fjert ind af Galact Empire. Men der burde gerne være en hero pick-up mere til dig også, altså hvis så man kan være flere heroes. Jeg er lige her, hvis det er. Prøv at se! Det ved jeg godt, det er til, hvis du var Galactic Empire. Nå ja, Oliver! Stop for fanden! Fuck dig! Vil du se noget? Bare hold øje med de andre, der burde være nogle flere. Hov. Au. Den der speederbike, den er altså ikke skide svær at køre i, det er en af mine venner sagt. Det er den heller ikke. Ej, hvor er det fucking hero pickup? Jamen der burde være et hero pickup mere. Det er sådan, du kan være flere heroes på en gang. Ja, man kan være alle heroes. Alle ja. Kan være det. Jamen det her, det er ikke gjort i start, men det er noget, de har lavet efter. Men altså, det... Du skal bare holde øje, for det kan være, det er et helt andet sted. Vi ved jo bare ikke, hvor det er han jo. Det er det der problem, jo. Det er nok helt over på den anden side af mappet, hvor jeg... ikke spawnet, så jeg løber bare lige hele vejen rundt. Fuck, jeg kan godt lide jungle-lydene herinde. Jeg har fundet Darth Vader's fragtskib. Eller kansleren. Jeg tror, det er Darth Vader's, fordi den har Darth Vader form. What? Nej, de har det samme. What the fuck? Der fuck, så blev jeg skudt af en riffle. Kan du også se de andre hero pickups? Ja. Altså, jeg kan ikke se, det er sjovt, lige meget hvor langt ved man går, så kan man se den der Galactic Empire, altså den der, hvis man er de andre. Der kan, der, man kan godt se deres pick-up, altså deres Sith pick-up, men man kan ikke se vores. Måske fordi vi er nødt til at vente til, at vi kommer videre fremad. Jeg ved det ikke. For helvede! Jeg kan godt finde på at dø, bare for at kunne fære på en speederbike. Og så lad mig være den næste. Måske. Fuck dig, hvis det der. Ja, jeg tror du har ret, vi skal længere hen. Og den store fan, det vil jeg gerne vide. Og for satan. Nej! Cooling flush! På når jeg tænker på flush, kan man altid tænke på flush the toilet. Jeg ved ikke hvorfor. Så flushes! Candy flushes! Flushy, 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 flush, flush! Ha! Ej, så troede jeg lige, jeg havde fundet et, så er det bare den der canceler en. Glæder du dig ikke til, at vi skal spille The Death Star DLC, når det også kommer? Den har kostet penge. Ja, det er for satan, det gør alt for helvede. Skyd mig! Oliver, jeg står... Jeg skal ikke bruge penge på spil. Her er 3% tilbage. Jeg står og griner af den her med sådan på rammer. Ha, ha. Og for satan! Jeg er død! Oliver, jeg er nede!
Ja, yeah! Jeg satte hende den skaldede nære dame. Oliver. Det må jo betyde, at der er kommet et nyt hero pickup. Jeg tager også noget for spillet. Jeg tager den her speedbiker. Speed ting ting. Oliver. Woo! Jeg har også en. Oh! Ah, for satan! Åh, oh, fuck! Væk, væk! Njo! Hørte du lige lyden, da vi fløj forbi en anden? Åh, oh, for satan! Yeah. Ah. Nej, fuck, den er speed! Ej, for satan! Fuck, jeg flyver bare rundt over hele banen lige nu. Ah! Sessions! Woo! Fuck, jeg flyver godt. Jeg er tilbage i min gode gamle form med at flyve det her pisse her. Jeg ved ikke lige, hvis det er dig, der tager med, Petscon, så... Oj! Så synes jeg da, at du lige skal give mig en rating fra 1 til 10 om hvor god jeg er. Jeg kan se et hero pickup. Det er det samme, er det ikke? Det er helt klart det samme. Hvis det er derhen ved Wargon, den er lige nu, så er det det samme. Ja, det er det samme. Fuck, det er Master Guardian flyvning, det her. Oh, no, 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 no. Det skal lige gemmes der. Det er fandme mesterflyvning i topklasse. Brems og vend om. Hvorfor er der her sådan en? Ej, for satan. Åh, oj, ej. Woo. Prøv at tænke at spille det her med VR. Oliver. Kan man det? Jeg kommer forbi, Oliver! Wow! Fuck, du fløj lige ind i den der mistet. Ej, for satan! Du døde der, gjorde det ikke? Jo. Yeeha! Nu kommer jeg til at få en ny. Min! Du tager den ikke. Hvor er den henne? Jeg kan se logoet. Det er ikke den! Vi skal bare vente til vi kommer videre, så det er det vi er nødt til. Den er derop! Den er derop! Jeg fucker den! Fuck dig, Vastel! Pas på, lille nære dame kommer først. Vi er slaver, vi har ret til tingene først. Især fordi vi er sorte, og det er racistisk, hvis du siger mig imod. For det er racistisk, hvis du siger mig imod. Vastel, lad være! Fuck dig. Jeg skal nok love, at jeg bliver til nære sammen med dig, så kan jeg være nære nære. Er du nære dame eller nære mand? Hvorfor Oliver? Kan jeg ikke dø? Oliver, er du nære mand eller nære dame? Nu kan jeg selvmord. Nej, Oliver! Tog min hero pick up. Dø, din fucking Ewok! Ewokie-talkie. Og Markus. Nej, hvem er ham der? Kosh, jo. Det er Dan Kosh. Det der headset, det er altså ret højt, Markus, vil jeg lige sige. Det kan jeg ikke gøre noget af. Når du kaster, og du kan skrue lidt ned for det. Nu dør jeg, Bastian. Har du gør fandme, og tag dig sammen, mand. Jeg løber ud til de der sæk. Sæk? Hvad for en sæk? Fuck, snakker du om? Klam, du tog mit hero pickup, mand. Du har ingen beviser. Fuck, så er du sådan klam nære. Fuck, er du henne, var? Kom herop, skal jeg fucking miste, hvad der er nære, og hvad der ikke er nære. Hvorfor satan? Jeg er død. Yeeha! Du skulle også bare tage mit hero pick up. Shhh.
Ikke kør i gamle ting, Oliver. Det hjælper dig ikke frem. Nej. Nå, røv. Jamen, jeg elsker også dig, Oliver. Det er godt, du kommer ud med noget brede. Pisse svin, man. Oliver, nu synes du går over grænsen før. Du skal ikke diskriminere din mor. Markus, han slår dig i pisse svin. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Oliver! Fuck, God. Er jeg ikke også nære? Hey, vil du hvad? Hvis du siger, at jeg slår mig selv ihjel, så får du lov til at være en hero, okay? Nej, han ser så venlig ud, din mand. Jeg går lige i botten, ved at skubbe det ud over. Yay! Glem, hvad jeg sagde. Jeg nævner, Oliver, jeg gør det for moderlandet! Jeg gør det for moderlandet! Fuck dig! Så er jeg tilbage, biggies. Hvad sagde du? Biggies eller bitches? Eller hvad? I don't understand. Bitches. Det lyder ikke sådan. Du forstår ikke en skid alligevel. Nu som om du sagde biggies. Jeg er tilbage under landet! Ja, biggies! Jeg elsker Birgis, hvad det? Jeg elsker Birgis. Kan du skrue lidt ned for det der lort headset der? Eller så muter jeg dig. Nej, det kan jeg ikke. Så muter jeg dig. Markus, skal jeg sige, hvordan du går ind og spurgte? Det gør du bare. We're getting party tonight. Det er meget, jeg har muter ham nu. Men pør, han kan ikke læse, vel? Markus. Gå ind i party. Jeg står og kigger på den her walker, og så råber jeg, yeeha! Nu har du skruet fandme, nu har du fandme skruet langt ned. Jeg kan ikke høre dem nu. Bastian, bare nu ud ham igen. Ja, lige om lidt for helvede. Ah, jeg har 2%! Nej! Jeg blev dræbt af en AT-ST. Hvad? Hold kæft. Det er dig, det handler om. Det er mig, der er heroen, ikke dig, vel? Så hold en kæft. No. Hvorfor fanden skal jeg være en skaldet nære dame? Hvorfor skal der være en skaldet nære dame? Det er ikke Daniel fra skolen. Og hvad er det så? Daniel, der har gået på skolen. Nå, no, Daniel, du kunne. Ja, den K. No. Nej, jeg kunne komme nogen på den. Skyd nu den for helvede, stedet for det der nære pis. Du ved godt, du skader mere ved at skyde den bagpå. Eller nej, ved at du skyder den inde ned under fra for helvede. Nå, er det det? Ja, yeah, det skulle være klart. Har du aldrig set Star Wars, vel? Det er et lortespil. Det er et lortespil, det er derfor, jeg ikke køber det. Eller en lortespiller. Det passer også meget godt til Oliver. Ja, Oliver, han er fucking dårlig. Nej, fucking... Markus. Så skal du se dig selv, eller fast så skal jeg du se dig. Jeg kan godt lide, du er nødt til at give lidt haven. Der er altså en hero pickup herovre til dig, hvis der er Oliver. Ja, og den vil jeg have. Det er fucked. Så er du lidt patter. What the fuck? Yes! Nu løber jeg ud af døren med ham. May the force be with us. I am a Jedi like my father's, granduncle's, mother's, grandmother's, grandpa's, uncle's father's son before me. Kan du se, hvis du har overlevet imens, så kunne I have været sammen. Jeg skal fandme ikke være sammen med dig. Jeg tror, det er homo eller hvad? Han gør det solo med Luke Skywalker. Men han kan godt lide at være sammen med andre, det ved du godt, det gør. Jo, Oliver, han også bare fucking lider lige hele tiden. Det er derfor, han har også sagt, at dig og ham i boller hele tiden, den rullestol der, så laver, så har du har installeret sådan nogle af de der hydraulics, der sådan, den kan hoppe, og så
Så sætter han tårn, så sætter han tårn på det, så hopper jeg. Og sådan op og ned, op og ned, op og ned. Så længe det er mig, der modtager han, så gør det bare ikke noget, så gør det bare ikke noget. Eller mig der giver mig. What the fuck, jeg var sgu ned. Ej, undskyld Markus, Markus, nu kan vi ikke tage det her som noget personligt vel, men jeg tænker på, du ved godt de der kæde, og du ved, den der kæde, han havde kædeforlystelse i Tivoli i København, du ved, den der, hvor man selv sagde sådan en stol. Er det sådan, når du skal ind i den, at de så binder og sætter sådan to kæder fast lige med rullestol, så bare... Hun har det, hun har det. Den skal ud og have en flyvetur, 100% Den skal ud og have. Markus, hvordan fanden kommer du ind i en F-16 flysimulator, de der, man kan sætte ind i, den man kan prøve, hvordan fanden kommer du ind i den? Jeg har aldrig siddet i den, så det ved jeg ikke. Sætter mig nok bare ind i den, skal du have. Jamen, du kan sgu da ikke gå ind med den rullestolen, vel? Prøv at se, hvis du skulle, prøv at se, hvis du var bag fjendens liv. Nej, jeg har godt støtte mig op af ting og sager. Lad være med rør mig. Bare fordi jeg er nære dame, så har du noget imod mig. Prøv at se, hvordan de teamplayer alle de her bots er. Prøv at se, hvordan vi løber sammen. Du er en fucking mand. Jeg skulle da en fucking kvinde lige nu. Du er en fucking mand. Ah! Jeg skal altså ikke være nær med dig. Jeg dør på grund af dig. Hey, ho, Silver! Du bliver flækket i NBA lige nu. Du bliver flækket i NBA lige nu. Det er fucking ulækkert. Hop! Tisse, så hjælp mig dog her, Oliver! Jeg skal en tisse, man. Jeg løber med... NEJ! Jo? NEJ! Nå, men jeg døde da, altså nu er jeg tilbage igen. Ui! Yes, sir. Yay! Ej, så hvis jeg dræber mig, så er jeg ude i garagen. Okay. Fuck dig, Alvar. Fuck dig, Alvar. Jeg kan godt lide, at du ikke siger noget til mig. En faggot, Alvar. Du siger ingenting til det, jo. Jeg sagde, jeg sagde, gør det. Jamen, du er også ulækker. Tak, jeg elsker også dig. Du har bare flækket bagover, mand. Du bliver choppet, og vi hører så, du er. Jeg føler allerede, at det er en del af Dead Rising igen nu. Der kommer sådan en rullestol med motorsav eller maskingevær på. Ja, hvad chopper det? Din mor er en chopper. Nej, det har hun faktisk ikke. Jeg har en chopper. Jeg siger, at jeg chopper. Oh, nej, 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 nej. Bastian? Ja. Jeg står oven på et net. Er det fordi, du godt kan lide at stå på nettet, eller? Kan du godt lide at stå på nettet til Modify, ikke? Det kan ikke holde til dig. Stort internetforbindelse, tror jeg heller ikke, jeg har. Nå, skal du ikke komme for godt i gang? Jeg skal altså ikke være så, at jeg skal mobbe dig. Jeg står ikke med andet. Ej, du sidder... Tænk dig dog for sådan! Jamen, det er også meget bedre. Det er mere behageligt, fordi jeg kan ikke gå, så det er lidt... Rest in peace. Rest in piss? Rest in peace, you fucking idiot. You're fucking idiot. Hey, you're fucking idiot. Hop! La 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 la. Oliver! Hvad? Vi giver den en hel fuld arm, når det er den, vi kan angribe den. Så giver vi den alt, hvad vi kan. Okay. Jeg sagde okay. Måske. Så sagde du bare lige okay. Så siger jeg bare fuck af. Ah! Fordi sådan noget kan jeg godt sige. Et HP. Hvorfor siger Daniel ikke ret meget, mand? Fuck, vi har mange af dem der skal dræbe dem. Eller hvad det er? Satellitter, eller hvad det er? Y-wings are
Og Oliver, du skal ind i My Park senere. Hvad mener du, Oliver? Hvad mener du med, at der er mange satellitter? Alle de der, blå, vi har. Ja, alle de blå, alle de blå, det er dem, vi bruger til at angribe de der walkers. Men så langt, så længe vi har alle dem, så kan vi angribe dem. Men når de alle sammen er væk, så er vi nødt til, så er det slut. Så bare angribe dem. Tryk A1, og så brug den der, du har kanon der til at skyde ned med. Det er den, der skader mest. Ja, den skader 60. Jamen, så brug den, og så gå under den, hvis du kan gå under den. Hvor meget skader man, hvis man kommer under den? Så skader du fuck meget, så tror jeg, du skader over halvdelen på den næsten. Hvad for sæt! Fuck ja, okay, dig selv, hold op, Janus er tilbage. Fuck dig selv og hold op, Janus. Det er det, du gør til hverdag. Ja, min pæks, den er ikke særlig stor, så jeg kan ikke komme helt derop og tilbage igen, desværre. Hvis den kommer derop, så kan den ikke komme ud igen. Så det er lidt svært, du. Hvorfor kan jeg høre mig selv i baggrunden? Det er fucking irriterende. Det er noget med din egen indspilling. Det er noget med din stemme at gøre i det hele taget. Det er bare noget med dig at gøre, fordi du er alt for ulækker. Så vil den have, at du lige skal høre det igen, fordi den er ikke helt sikker på, om du har forstået det. Oliver, skyd nu på den, alt hvad du kan! Det er også det, jeg gør! Men min raket gider ikke genoplade! Er det der, flyet den ikke må ødelægge? Nej, men det er, ja, det, vi skal bare have nået at få den helt ned, før der er det der lort, før, hvad hedder det? Bare skyd på den. Det er jo nej, vi er snart færdige. Kom nu, giv alt hvad du har, giv alt hvad du har, slutning her, for bare fyr til med alt hvad du har, kanoner, missiler og bomber. Ej, kan man ikke skyde igennem det skjold der? Kom nu for helvede, kom nu! Vi kan ikke nå det. Fuck you! Satsen, vi nåede det ikke. Det er din skyld, Bastian. Skal vi så ikke prøve at tage den der Survivors og vente over, så passe med, at vi har spillet den her, spiller med den bagefter, der har noget med, du ved... Hvad gør det? Nej, det er Oliver. Hvad? Skal vi spille noget My Park senere i dag, eller hvad? Nej! Jo, du skal så. Så tager vi Exit, og så tager vi, hvad hedder det, den der Survivors og vente over. Skal vi se, om vi kan... Den er faktisk er også rigtig noget, godt lidt. Det er ikke noget, du kan bestemme, Oliver. Hvad, Markus? Det er ikke noget, du kan bestemme, det er bare noget, jeg har sagt, du skal. Markus, hvis der er nogen, der bliver ejet af nogen, så skal du bare flække i smidt over i Janus'et, eller hvad? Jeg ejer jeres. Du ejer min familie, gør du? Oh my god, oh my god, oh my god, oh yeah. Pør, jeg gider ikke, pør, det er ikke, jeg ejer det ikke, det er noget helt uvurderligt, klamt, man ikke engang gider røre ved. Det er ikke uvurderligt, det er ikke... Skal du flække i smidt over, eller? Okay, jeg kommer og chopper dig med kørestol. Er det en trussel, det der, at du klap? Nu kommer jeg og jobber i min kørestol. Oliver, har du så valgt den der Survivor, så venter en der. Vi kan også have den der Sugo, Rugo, Bogo, Centro, Komplexo. Ja, man kan være sådan blå nære, mand. Det er fordi, du er nære, så de siger bare sådan... Det taler dig jo. Invite mig. Do it! Okay. Hallo drenge. Men vi gider ikke høre det, ja. Yeah. Er de ulækre alle sammen? Oliver, har du skruet PS4 til mig, Oliver? Oliver, har du snart fundet? Oliver, har du snart fundet noget, eller hvad? Ja, vi skal spille multiplayer. Men kan... Nej, ikke lige nu. Men jeg skal finde et andet spil, seriøst. Er der ikke nogen, der lige vil sende GTA 5 hjem til mig?